Ja, velkommen her til Brøndby Stadion, hvor kampen i Superligaen mellem Brøndby og OB netop blev fløjtet af. Der er ikke meget positivt at hente for Fyns topfodbold, selvom det er frygteligt tiltrængt. OB tabte sang- og klanglos 3-0 til Brøndby. Jeg ved, der var gode perioder, hvor OB burde have scoret, men vi har sagt det før, der er ikke kvalitet nok i de afslutninger. Rasmus Jønsson havde en chance, som både din og min mor havde scoret på, og han havde sågar også en chance umiddelbart før han blev skiftet ud. Ken Nielsen, han eksperimenterede med Yao John helt frem. Det var et smukt forsøg, og der var tilløb til, at han kunne have løbet igennem, men jeg tror ikke, at medspilleren var helt klar over, hvad det indebar. Det indebar nogle lange bolde op i bagrummet. Jeg så dem meget sjældent. Og det der faktum nu, det er, at OB nu har spillet i over 8 timer, uden at score et mål. De har tabt de sidste 6 kampe i træk. De har ikke scoret de sidste 5. Der er kun tilbage at sige, at der skal øves rigtig, rigtig meget. Og de må bare droppe alt om at snakke om slutspillet. Så er der nogen, der vil spørge, skal man fyre Ken Nielsen? Det vil være helt hen i vejret. Man har lavet en 4-årig kontrakt med ham. Man har bedt ham om at spille med de her spillere her. Og så må man bare arbejde videre og erkende, at det her var 1 år for tidligt. Der er ikke klasse nok på det her hold helt frem. Jeg kan godt se tegningerne. Men de kan spille herfra til juleaften uden at ramme noget som helst. Og det er forfærdeligt at skulle sige det. Men der er endnu en chance for at få scoret et mål på fredag mod AGF på Trafford Park. Jeg kan bare være bange for, at den farligste spiller i den kamp, han er hos AGF. Morten Duncan. Det skal ikke undre mig, at han skraver 1 eller 2 ind. Så OB igen kommer til at se skidt ud. Der forestår virkelig hårdt arbejde. Slut herfra fra en noget langskægget Leif Rasmussen.